måde noget med en overraskelse. Ja. Ej, og I sidder der helt rundt omkring her. Nej, hvor hyggeligt. Så kan jeg lige stille mig herovre i hjørnet. CFS-teamet derovre. Nej, det havde vi ikke set komme. Ja, for det har I nu fundet på? Jamen altså, i dag er vi faktisk ikke som patienter. I dag kommer vi fra CFS-foreningen Danmark. Skal jeg lige have det her klar her? Nej, bare roligt. Skal jeg hjælpe noget? Skal jeg tage det op? Det må du gerne. Vi har jo foreningen simpelthen lavet det, der hedder en CFS-pris. Og der er I blevet indstillet til CFS-teamet dernede. Jeg vil lige læse lidt højt her. Tillykke til CFS Indre Syd. I har vundet prisen, CFS-prisen for 2024. I 2024 startede CFS-foreningen Danmark med noget nyt, som har lavet den her CFS-pris. Og for at man kunne blive indstillet til CFS-prisen, så skulle man gøre noget for CFS-patienter og noget ekstra indsats. Nogle af de grunde for, at I er blevet meldt ind eller indstillet, det er simpelthen, at I tager nogle ekstra skridt for jeres patienter, sætter jeres patienter i centrum, og får dem til at føle ikke bare et nummer i rækken, som man ellers tit gør i sygesystemet. I knokler hårdt hver dag, selvom I ikke får midlerne til det. Det ved vi også godt. I giver ikke op. Man møder jer altid med et smil, selvom jeres stressniveau er højt. Prøver altid at være løsningsorienteret, selvom problematikkerne ofte er store og uoverskuelige for patienterne. Så hermed vil vi gerne sige stort tillykke med prisen, og så skal vi lige have en pris allerede. Og håber vi, at det ligesom vi giver lidt mere mod på næste år, og bare knokle videre for alle de dejlige patienter, I har. Ja. Tillykke. Hvem skal have buketten? Skal Carsten have den? Jeg tænker Charlotte. Skal Charlotte have den? Nå, så får du den her. Så kan I dele på den også. Hold da, der har vi prisen. Ja, der står faktisk også det hele på der, hvis du ser. Det var fint. Ja. Ja, vi har flammerne her, ikke? Ja, og så har vi vandet, der slukker ilden. Så ja, du ser plads logo kom på til en den må vi have ude på gangen på lige. Den forsvinder. Nej, det skal vi ikke. Du skal lige bestille en lille hylde, og det er den der også. Nu er jeg i gang. Så har vi først godt lidt lækkerier med til jer. Nej. Jo. Vi har ting, som vi skal have nogle honningkager fra Christiansfeld. Ja. Så der ligger 2 honningkager hernede. Samt der ligger faktisk 2 honningkager og nogle stationsforrækker hernede. Så I kan rigtig komme til at hygge jer. Og derudover får I noget helt specielt chokolade. Og den skal I glæde jer til at lukke op. Ja. Det har du brystfanget i. Bare det, man ser den, så bliver man glad. Så bare lige åbner den, så bliver man glad. Uden at få smag på den. Så lige før en eller anden skulle åbne den, så de kan se. Jeg vil lige ind til at åbne. Vil du ikke lige åbne den? Jo, Ja, det tænker jeg. Pas nu på, der springer et eller andet ud. Er det sådan en god? Er nogen, der har en saks? Men jeg tror, du kan skille bagpå. Kan du skille de 2? Nå, der, okay, ja. Nu skal jeg i kursus i det her. Så. Kommer der en ergo-vurdering. Nej, hvor er de flotte. Det er simpelthen special. Hvor er de flotte. Det er CFS-chokolade. Hvor vildt. Hold da op. Ej. Det må nok sige da. Tusind tak. Tillykke med det. Vil I ikke køre der og skal tage et billede? Samlet jeg til billede. Tænk på os.
vi har kendt jer begge to, og rigtig mange, der er i foreningen igennem mange år. Ikke alene har I jo også været patienter, men I har jo også været måske nogle af vores svendestykker. Vi har skulle lære at håndtere en lidelse, der er så kompleks. Og vi har lært nogle fantastiske mennesker at kende undervejs, så det gør vi stadigvæk. Alle har en historie, og den historie er jo unik for os, den måde, vi skal prøve at hjælpe jer på. Der er ikke one size fits all. Det er virkelig her, hvor vi taler om personalized medicine, som jo er noget, man taler rigtig meget om, og vi håber da også, at vores forskning kan være med til at hjælpe os til endnu bedre at skræddersy, og vi ikke bare skal føle os frem, men vi virkelig kan på, videnskabeligt grundlag skræddersy en behandling og en hjælp. Og så var du inde på det med vores ressourcer, og måske for første gang ser der ud til at være, at det er ikke for første gang, men som var i den her rejse, viser der måske nogle nye muligheder her, hvor vi af regionen er blevet indstillet til, eller det gør vi allerede nu, vi er aktivitetsafregnet, som det hedder, det vil sige, vi får i modsætning til så mange andre sundhedsvæsener, får vi faktisk afregning, som kan bruges til at skaffe lidt ekstra personale. Så det er den ene ting. Og det andet er jo, når vi nu har fået indstilling af CRPS-foreningen, som er jo en national forening, så er det jo ikke længere patienter, der kommer fra Region Syd. Nu ser vi patienter fra hele landet, og vi er begyndt at have mere forskningssamarbejde på Rigshospitalet. Men det gør så også, at så dukker der patienter op på Rigshospitalet fra deres tværfaglige smertecenter for at spørge Esbjerg, har I en god idé? Så I har været med på en lang, vigtig rejse og skubbet os frem foran jer, og nu er vi så her. Og hele tiden kan I se, at vi er lidt et nyt team, men der kommer flere til, og i dag er vi, og lige om lidt i hvert fald, måske 5 læger hernede, hvor vi startede med dengang vi lærte hinanden at kende. Så der sker noget. Så det er en dejlig udvikling, og det er også dejligt, at vi bliver hørt af vores direktion og politikere. Prisen, den skal nok komme op og hænge, så den kan ses. Ja, tak skal I have. Ja, tusind tak.